Hej, fans. Velkommen til en ny episode af GTA 5, eller første episode. Her som mig, det går Red Panda. Jeg er på min kanal. Min egen kanal. Jeg er også med på DK Drenge og DK Pandas kanal. Det er mig, der er DK Panda, ikke? Men så får jeg hjertelig velkommen til første gamer episode her. Og jeg spiller GTA 5. Det var skilt. Lyt der. Vist. Det er jo så min kanal her. Det går Red Panda. Som navnet nok ændres til det, ikke? Men det må så lidt det der. For helvede. Men hvorfor står jeg på vejen? Det er dumt. Ej, jeg kan komme ned der. Og jeg vil også sige, at jeg er ikke online. Jeg har haft med dem. Så det er længe nu at vide. Ud. Okay, vi så Trevor lige nu. Det vidste jeg ikke engang. Jeg har ikke set på. Så striket. Og når det er så... Jeg kunne flyve. Og når det er så til mig at lave her på kanalen, eller også på den anden kanal. Det er selvfølgelig, at hvor meget stikker på TV for efter os. Så ikke bare lægge ud med det. Når vi så på tid, for helvede. Så vi får ligesom meget stjerner, vi kan få efter os. Men hvorfor går der så vejen ind? Gå væk! Hvor jeg hører som spøgelsesbilister, de siger sig selv. Okay, det med træet af. Jeg træder den. En længe her. Jeg er også bare dummere end dum. Det er mig. Det var julemanden, der gjorde det der. Ja. Og noget af det, som jeg så har tænkt mig til at byde her på kanalen, er Minecraft og PlayStation 3, og her GTA 5 selvfølgelig. Ja, det er nødt til at være, ikke? What? No. Så måske lidt Far Cry 3 eller 2. Far Cry 4. Sådan er kommet, købte det. Og også Watch Dogs. Ja, der er den ser med på den anden kanal. Gider! Smut dog. Fuck nu. Hvad? Nej, hvad skal der ske? Ej, hvor lort. Hold da op. Ej, hold da op. Det er da bare for helvede. For helvede det. Det er en cola-lastbil. Ej, hvor lækkert. Du bliver lige der. Du bliver her. Vi dropper ikke opfyldelse. Nej. Ja, en fantastisk, så vil vi droppe i hvert fald gå i opfyldelse. Må se, jeg får en cola-lastbil. Jeg synes, der er cola på. Jeg elsker cola. What? Nu synger jeg. Så jeg. Ej, forkert. Der. Gå ud på noget at køre, mand. Nå, jeg ved. Ja. Det går en fin hest. Gider ikke godt at køre væk. Vi går på at Michael. Vi giver ham en masse kroner her. Hihi. Nogle af jer kender mig måske fra DK Drenge, DK Panda. Og det er jo så bare en anden kanal her, som jeg så har to. Hvorfor skal du køre der? Den er ikke nogen mening i. Michael har gæt det der. Fuck lag. Så jeg sidder her i en masse skole her.
Jeg elsker cola. Tror jeg, håber jeg. Hov. Kan løbe i drejning. Kør. Kan det nu ned? Sådan. Hej så, Michael! Nu man gør det så her. Nej, for jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg tager den der af. Den lyser. Lol. Jeg kan ikke huske det. Jeg lige sige, at jeg har klart spillet 2 gange. Okay. Jeg kan huske det. Nå. Hey, Michael, jeg ved ikke. Jeg har cola til dig. Eller, Michael. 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 Luk op! Jeg har cola til jer. Jeg er blevet uhøflig. Luk op. Ej, du er uhøflig. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Jeg skal bare med med købe kroner eller spise med mig. Hangout. Kom ud, Michael. Michael? Hvor er han henne? Er du hjemme, eller hvad? Eller hvad fuck? Sorry. Jeg tror ikke, han er hjemme. Se, jeg har en cola, der spiller til dig. Hvad er det? Jeg bare rundt dig. Jeg vil godt skrive kommentarer, hvad I synes om min cola-lastbil. Den er yderst swag, nemlig. Michael, hvor kommer du af? Så kører jeg bare ham. Tusind med fangens. Det er også bare min første video, hvor jeg selvfølgelig vil sige, hvad jeg har tilbudt med her på kanalen. Som vil Minecraft til som vil Minecraft til PlayStation 3, GTA 5, Mestersange, alt Far Cry måske også, og har jeg nu spillet dernede. Jeg kan spille noget Roster og FIFA 11, og måske GTA 4. Hvis jeg bliver så sige om vi have GTA 4, så laver jeg det. Og ja, det var ret gad at se med. Husk at give videoen et like, og det er inget andet. Så det var hyggeligt, I kan se med. Næste episode ser vi meget på TV, vi kan få efter os. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.